Ligesom alle mulige andre danskere, så er jeg jo opvokset med medister. Jeg kommer fra Jylland, og jeg elsker medister. Jeg elsker at riste den. Bare for lige, at det skal se ud af lidt godt krydret. Og så gør vi sådan her. Plager lige en gang til sådan der. Og op på den side der. Så nu vil vi gerne have lidt ekstra smag på tingene. Og det gør jeg simpelthen altid, at jeg vil lige at stege ting med. Det løfter lige smagen til lidt mere. Og så kører den her ned i her. Presser den rigtig godt. Appelsin, soja, lidt salt og peber. Og lidt hot chutney. Så rører vi det her rundt. Så skal vi lige anrette. Så er der dejlig medister fra mig til dig.